løb. Se hvordan sødtænkende angriber hinanden. Første træfning, ikke nogen følger er gået stykker endnu. Og der, det er lige før, at Wolfgang von der Weide, han ødelægger faktisk sin følge på sin modstanders brystflade. Og se hvorledes de rent faktisk bare slår løs på hinanden. De vil altså virkelig hinanden til livs. I hvert fald gør et fantastisk forsøg. Antimus og Adonis og den burgundiske kommandør møder hinanden. Wolfgang von der Weide slår løs på sin modstander. Vi skal simpelthen give ham en ny kølle, så han kan være med. Se der, Peter Missinari jagter Joost de Poel rundt i arenaen. Og der kommer simpelthen bagfra på Antimus Adonis og spænder nærmest sten for hans modstanders hest. Se hvorledes de slår løs på hinanden, de to herrer, simpelthen for at se, at de måske kan få hinanden ud af sadlen. Og se hvorledes den burgundiske hertug simpelthen smyger sig rundt og skifter galoppen, som var det lige så let som ingenting, og simpelthen udvælger sig sine fjender for at kunne ødelægge deres rustning hurtigst muligt. Og se hvorledes Joris Barbe og Wolfgang von der Weide også havde en træfning der. Også igen Antimus Adonis modtager flere slag. Igen bliver hans hjelmfrydelse simpelthen slået af, og han må overgive sig. Mine damer og herrer, endnu 5 point til kongens stridsmænd. De har en kæmpe hånd, mine damer og herrer. Matt?